Jeg har opdaget noget, som jeg gerne vil dele med jer. Det er forskning inden for hjertemedicin. Der er noget hjertemedicin, som kan give dig brystkræft. Og det er hjertemidlet digoxin. Så det vil jeg gerne dele med jer inden fra videnskab.dk. Jeg læser op her fra den, og det er fra den 8. april 2011 inden på videnskab.dk. Hjertemedicin øger risiko for brystkræft. Hjertemedicinen digoxin kan øge risikoen for at udvikle brystkræft med op til 40%, viser ny dansk forskning. Resultaterne står i stærk kontrast til tidligere studier, som har antydet, at hjertemedicinen kunne have en kræftforebyggende virkning. Forskerne fra Statens Serum Institut har via de danske nationale registre fulgt 104 lidt under 105.000 danske kvinder i perioden fra 1995 til 2008, som har taget medicinen digoxin mod deres hjertesygdom. Undersøgelsen viser, at kvinderne har en op til 40% forøget risiko for at udvikle brystkræft sammenlignet med baggrundsbefolkningen. Det er ikke en alarmerende høj risikoforøgelse, når man tænker på, at medicinen i sit daglige brug forebygger rytmeforstyrrelser eller hjertesvigt hos patienterne. Men vores forskningsresultater bør være et signal til lægemiddelindustrien om, at deres medicin har en bivirkning, som bør tages alvorligt, siger forskningschef og professor Mads Melby fra Statens Serum Institut. Den danske undersøgelse er netop blevet offentliggjort i det anerkendte videnskabelige tidsskrift Journal of Clinical Oncology. Overlæge Iben Holten for Kræftens Bekæmpelse er enig i, at det er vigtigere at sende et stærkt signal til lægemiddelindustrien end til den enkelte hjertepatient. Fakta. Digoxin digitalist er et af de ældste lægemidler til behandling for hjertesygdom. Den er udviklet fra bladene fra diverse planter, blandt andet liljekonvalg. Medicinen har været brugt i flere århundreder. Medicinen bruges først og fremmest i behandling af hjertesvigt og eller rytmeforstyrrelser i hjertet, kilde fra sundhed.dk. En risikoforøgelse på 40% lyder af meget, men det vil kun øge livstidsrisikoen for at få brystkræft fra 10-14%. I betragtning af de sygdomme, som man bruger digoxin til, er potentielt livstruende, kan man ikke fraråde anvendelsen. Det må være en individuel vurdering, om der findes andre behandlingsmuligheder, siger Iben Holten. Forstørrede bryster ledte forskere på vej. Det kommer ikke som en stor overraskelse for de danske forskere, at hjertemedicinen kan øge risikoen for brystkræft. For det, der faktisk ansporede dem til at indlede undersøgelsen, var, at mange mandlige hjertepatienter får let forstørrede bryster, når de bliver behandlet med digoxin. Samtidig vidste forskerne, at præparatet har østrogenlignende effekt, og at østrogenprodukter i andre sammenhæng kan øge risikoen for brystkræft. Vi har nu fået bestyrket vores mistanke om, at medicinen under uheldige omstændigheder kan være kræftfremkaldende. Uden at skabe unødig bekymring, bør det give anledning til, at kvinder, der tager medicinen, er opmærksom på pludselige forandringer i deres bryster, siger Mads Melby. Stop for hjertemedicin for risiko til at falde igen. Undersøgelsen viser til gengæld også, at den øgede risiko for brystkræft falder hurtigt, efter at patienterne er holdt op med at tage medicinen. Så den øgede risiko for den frygtede kræftsygdom er kun forbigående og synes kun aktuelt, mens man tager medicinen. Man ved, at østrogener kan fremme cellevækst. Forskerne har en teori om, at østrogenprodukter i sjældne tilfælde kan være med til at give celler, der er på vej til at blive underartet, det sidste lille skub, for så brystkræftsygdommen kan udvikles. Fakta. På Hjerteforeningens hjemmeside kan man læse, at digoxin har disse mulige bivirkninger. Hjerterytmeforstyrrelser, langsom puls, kvalme, opkastning, diarré og gul-grøn syn. De nye danske forskningsresultater fortæller, at en ny bivirkning bør komme på listen,
øget risiko for brystkræft. Det er den samme risiko, som kvinder står med, når de tager hormonbehandling med østrogener for at lindre symptomerne i forbindelse med overgangsalderen. Det øger deres risiko for brystkræft en smule. Den forøgede risiko, vi nu ser med hjertemedicinen digoxin, ligger i den samme størrelsesorden, siger Mads Melby. I stærk kontrast til tidligere forskningsresultater. De danske forskningsresultater står i kontrast til laboratoriestudier, som har antydet, at hjertemedicin som digoxin ligefrem kunne have en kræftforebyggende virkning. Det er for eksempel rapporteret, at medicamentet kan stoppe brystkræftcellernes vækst i laboratoriet eller ligefrem for brystkræftcellerne til at begå selvmord, som med et finere ord bliver kaldt for apoptose. Den viden har fået nogle forskere til at foreslå, at man måske kunne bruge digoxinlignende stoffer som en forebyggende behandling mod brystkræft. Vores resultater viser, at det vil være en yderst dårlig idé at bruge digoxin som en forebyggende behandling for brystkræft. For vores studie peger jo på det stik modsatte, at digoxin er potentielt kræftfremkaldende, siger Mads Melby. Og det er inden fra videnskab.dk. Hvis du ikke har set den video, jeg har lavet omkring digoxins bivirkninger, så kan du se den lige her. Det er vigtigt, at du lige ser den efter den her video her. Abonner gerne på min kanal for at se flere af mine daglige videoer. Og du kan læse mere ind på ninasjælsuniversitet.dk. Der er alt derinde, jeg har samlet. Alt hvad jeg laver og har lavet de sidste 10 år i min oplysning til folket. Så der er så masser af information, hvis du gerne vil informere os omkring de emner, jeg nu dækker her hos mig. Men det er jo ikke særlig godt det her med, at det kan give brystkræft, digoxin. At der er en risiko for det. En bivirkning ved digoxin, det er jo også hjerterytmeforstyrrelser, men også udvikling af bryster hos mænd. Så medicin er jo noget, man normalt skal undgå i nogle tilfælde, ikke? Altså, hvis det er, at der er noget, som der kan skade en mere, end det gavner. Men tal altid med din læge omkring det her med medicin, hvis det er, du har spørgsmål omkring det. Hvis du ikke vil tage digoxin, så må du tale med din læge omkring det. Husk på, at der er også laktose i digoxin. I digoxin-DAC.